Når man arbejder med de problemer, som vi her arbejder med, så opstår der meget let i et menneske det spørgsmål, hvordan reguleres de åndelige kræfter i vort sind? Hvor finder man den faktor, der gør, at den ene reagerer sådan, og den anden reagerer sådan over for det samme problem, i det vi jo gang på gang ser, at det selv samme problem afløser eller skaffer to diametralt modsatte reaktioner. Når man opererer med disse kosmiske impulser, som stråler ind, ikke alene over vores klode, men igennem det ganske univers. Rytmisk, fordi de i virkeligheden er guddommens hjerteslag. Så vil de se, at disse impulser i virkeligheden ligger til grund for alt tankeliv. Alt det, vi kalder bevidsthedsliv. Og de vil se i et nøjere studium af dette bevidsthedsliv, at der må være en ganske bestemt kraft, som gør, at bevidsthederne er så forskellige, som de er, og alligevel kan opdeles i store afsnit, som man kan gennemskue og forstå. Prøv at lægge mærke til begrebet forstå. Alle mennesker ønsker at blive forstået. Det er et kardinalkrav hos et hvert menneske for at kunne leve, at det opnår det, vi kalder kontakt, altså forståelse med et andet menneske. Og da kunsten at leve på sit højeste plan er kunsten at forstå alt og alle, må der være en vej til at lære den mekanisme at kende, som muliggør den størst mulige forståelse. For på den ene side er vi et evigt væsen, om hvilket der kun kan sige sig det til. På den anden side, så kan vi inden for den sansehorisont, som Martinus betegner som nærhorisonten, der kan vi lære at fatte mange af de sjælelige mekanismer, og vi kan især lære at fatte hovedmekanismerne, altså de største, de mest dybgående, dem alle mennesker bør kende. Det er det, jeg forstår ved, at et menneske har fået en kosmisk opdragelse. Denne kosmiske opdragelse burde blive alle til del. Vi er nogle ganske få, der har haft lejlighed til at tale i skoler. Jeg for mit vedkommende i en gymnasieskole, hvor rektor på forhånd advarede mig, at jeg højst sandsynligt ikke ville få øren lyd. Men det var gymnasiasterne selv, der igennem deres formand havde bedt mig komme. Og selvom jeg, da jeg trådte op på talerstolen, dårligt nok kunne se forsamlingen for pibe og tobaksrøg, og dårligt nok kunne høre min egen stemme for larm, så tog det dog ikke engang 3 minutter, før stilheden sænkede sig, og 10 minutter efter var hver en pibe og hver en cigaret slukket. Og der herskede en lydhørhed, som
var så sublim, kan man sige, at man kunne høre den berømte nål falde. Hvorfor? Fordi jeg gjorde et enkelt kosmisk-kemisk eksperiment, som de også har lejlighed til at gøre meget, meget ofte. Jeg stod over for drenge og piger mellem 14 og 17 år. Cirka 200. Og jeg sagde til dem, før jeg begynder mit foredrag, må jeg gøre en ganske bestemt ting ved dem. Det er et eksperiment, men jeg må gøre det, fordi det er forudsætningen for, at jeg overhovedet kan tale til dem. Disse tanker her kan først for alvor begribes af dem, når de er et sted imellem 7, 28 og 30 år. Det er ingen af dem. Men nu gør jeg dem alle sammen til 30 år gamle. Det er erfaringsfelt, de mangler mellem der, hvor de står nu, og det, de vil have til den tid, det forærer jeg dem, fordi de i dem har begyndelsen til dem, og meget af det vil de kunne forstå. Og så talte jeg til dem som voksne mennesker. Forløbet behøver jeg ikke at referere til. Det var bare overvældende. Var af en sådan art, at da den unge mand, der havde indbudt mig bagefter, skulle takke mig, takkede han for så vidt mig ganske kort, men vendte sig direkte imod sin rektor og sagde, på 2 timer har vi lært mere om os selv, end vi har lært i al den tid, vi har været på denne skole. Hvorfor har vi ikke dette fag her? Det ville hjælpe os alle sammen og gøre vores tilværelse meget lettere. Det ved jeg, og derfor ved jeg også, at der vil komme en dag, hvor kosmologi glider ind i den normale undervisning, således at alle unge får chancen for en kosmisk opdragelse. Dem af dem, der er modne for den, vil få mest ud af den, men de andre vil dog få lagt grundlaget for en universel indstilling, der sprænger denne lokalpatriotiske bevidsthedssfære, som alt for mange mennesker lever i. Og når man nu arbejder med kosmiske impulser, som vi gør i dette øjeblik, så må det stå dem ganske klart, at vi her arbejder med universalitet. At vi her arbejder med en bevidsthedstilstand, som er langt hævet over den rent lokale tilstand, den de befinder dem i normalt hjemme. Her må vi føre dem op på et bjerg. Her må vi give dem visioner, som strækker langt ud over, hvad de er vant til at opleve. At de ikke kan absorbere disse visioner med det samme, er en given sag. Skal de heller ikke. Men det vil ligge bag i deres bevidsthed og arbejde, og de vil bryde igennem atter og atter, fordi de vil møde disse ting ude i livet. Så når jeg i går sagde til dem, at vi arbejder i vores tilværelse med fire impulser, denne, som ligger til grund for en dum, instinktiv vredestilstand, der er jo det mærkelige ved vreden, at hos primitive mennesker ytrer den sig ofte i retssalen, derved, at den, som har oplevet den, siger, det blev mørkt for mine øjne, der gik en klap ned, kort sagt, giver udtryk for, at vedkommendes vågne dagsbevidsthed slukkede som et lys, og den handling, han foretog sig, blev han sig først bevidst, da han så op for at ligge kvalt eller skudt eller stukket ned foran sig. Det er en tilstand helt hernede fra. En tilstand, som først heroppe fik en nogenlunde intellektuel form, men den tilstand, der får løven til at krumme sig og springe, det er den kraft, der i rovdyret udløser den dynamik, der normalt ender med døden for offeret. Det er en sjælelig tilstand. Det er ingen fysisk tilstand. Det er en sjælelig tilstand,
som i løvens bevidsthed fremkaldes af en overvældende sult. Når løven har dræbt, der er ingen had imellem løven og offret, for der er det kosmisk automatik. Men her ophører det ved at være kosmisk automatik, for her træder modsætningen ind. Der begynder en mental kraft i sjælen at røre på sig og gøre modstand, fordi vedkommende begynder at få en første svag fornemmelse af det, som senere vil stå ham helt klar, nemlig at det er farligt at dræbe. Derfor kan de se, at man har noget, der hedder et kunstigt alibi, altså et forsøg på bevidst at dække over denne handling, skjule denne handling. Dette alibi behøver rovdyret ikke. Det behøver det primitive jordiske menneske, og det behøver det mere og mere heroppe. For der er det ejendommelige, at hvor rovdyret hernede ikke behøver noget alibi, og mennesket, som i nu er meget primitivt og hylder det dræbende princips idoler, at dette menneske, hvor det er noget op i kristendommen svær, stadig behøver dette alibi. Og derfor vil de se, at alibiet, kamuflagen, hele tiden bliver mere og mere nuanceret, for så til slut at søge inden for det religiøse, humane område. Trods det, at handlingen i hele sin struktur er inhuman. Og så har man hellig vrede og retfærdig harme. Så er man igen fri. Det alibi dækker den handling, og dette alibi benytter millioner, utalte millioner af mennesker af fremdeles. Så når vi heroppe, der er dette alibi færdigt. Af den simple grund, at intet menneske kan nå inden for denne impulsområde. Impulserne kommer op fra renser jo de underliggende ud, svinger den bag i bevidstheden, efterlader den som automatik, og så opstår kampen mellem jeget og dets egen automatik. Det ved de jo vældig godt, der forstår jeg Mark Twain, hvor han siger, det er absolut ingen kunst, der holder op at ryge, det har han gjort masser af gange. Forstår de? Det er netop automatikkens kolossale svøbe over sindet. Man vil ikke, men man gør. Jævnfør Paulus ord. Det gode jeg vil, det gør jeg ikke. Det onde jeg ikke vil, det sørger den kosmiske automatik for, at jeg gør. Derfor, når de kender disse problemer til bunds, så vil de se, at den kosmiske indsigt er som en vældig hånd, der griber om deres og hjælper dem på vejen frem over. Og de vil altså se, at det er helt uden luft for et menneske at træde ind i denne svære her og stadigvæk have undskyldninger for handlinger, der er imod lukket. Hernede er rummet fyldt med undskyldninger, og årsagen dertil skal jeg vise dem nu. Årsagen dertil findes i dybet af hvert eneste menneskes sjæl, fordi det i virkeligheden er en tilsnigelse, at vi betegner os selv som mennesker. Vi er et overgangsvæsen mellem denne zone, den linje de ser her og ned efter, er det rene dyrerige. Herfra og frem efter har vi det rene menneskerige. Vi er i denne zone. Altså, vi er i overgangsområdet fra dyr og til menneske. Og det er dette overgangsområde, der er udtrykt i sfinksen. Menneske ansigtet med dyr og krop. Vi er alle sfinkser. Alle. Vi er alle... Det er lidt ubekvemt at sige det. Vi er alle fødte løgnhalse. Vi er alle mennesker, som i os har evnen til at smile, selv når vi i vores indre verden sidder og sliber kniven. Vi er alle væsener bag vis ydre, der skjuler sig, som jeg viste dem i går på Vitus tegning, et helt andet væsen. Et væsen,
hvis tankeverden er dybt forbundet med den moralitet, der udtrykkes i denne figur, nemlig det dræbende princip. Og der skal de lægge mærke til, når de følger figuren, at dette dræbende princip kulminerer ikke i dyreriget. Det kulminerer hos det jordiske menneske på de laveste stadier. De husker druidernes menneskeoffringer, altså en tid, hvor man søgte at købe sig gudernes venskab ved at ofre for eksempel unge, uberørte kvinder. I moserne her omkring finder vi atter og atter skeletterne af unge kvinder, som er blevet ofret i dette mosedøn, som offer til guderne for held med vikingeflåden, som lå her, eller for afgrøde. Og det er klart, at den tilstand, der kulminerer der, hvor de jordiske mennesker træder frem på livets arena, må have en meget, meget lang periode for at blive afviklet, og kan kun afvikles af en modgående kraft, nemlig princippet elsker hver andre, som vi ser allerede begynder her. Altså, her har vi den dårlige samvittigheds begyndelse. Den eksisterer ikke. Et dyr har ingen dårlig samvittighed. Når man siger, skam dig til en hund, og den stikker halen mellem benene, så skammer den sig ikke, så er den fyldt af rejsel, af frygt for stoppen, der slår, altså dressur. Hunden kan ikke stille problemerne op, således der opstår dårlig samvittighed. Det begynder først hos det jordiske menneske i denne zone, og så tager det altså til, og heroppe begynder samvittigheden at blive yderst selektiv, for her kender vi dem. Og her finder vi den mekanisme bag deres skabekraft, som er årsag til deres bevidsthed. To elektriske poler, plus og minus, i et hvert menneske selv. I mandens bevidsthed domineret af den maskuline pol. I kvindens bevidsthed af den feminine. Det vil så igen sige, at disse to bevidstheder aldrig er ens. Så enhver mand, der så flot står frem og påstår, at han forstår kvinder. Han fortæller en hver kosmisk forsker, her kommer en jubelidiot. Og mere behøver man jo ikke, vel? Det er ligesom ved dyrskue, sådan nogle plakater om halsen. Nej, den mand er aldrig født på vores jord, som har forstået en kvinde, vil aldrig blive født. Når mand og kvinde kan forstå hinanden, og det kan de på de stadier, hvor de nu befinder sig heroppe, så beror det på, at i mandens bevidsthed vokser den feminine pol, altså det kvindelige væsen, og omvendt hos kvinden. Det er mennesket i manden, der forstår mennesket i kvinden. Det andet har ingen mulighed for forståelse, fordi det er en udvikling af veje, som er så vidt forskellige, at der slet ikke går nogen kontaktlinjer imellem dem. Derfor vil de se, at hernede hos på disse stadier, hvor det virkelig er mænd, og det virkelig er kvinder, når ja, der havnede hun op i suppegryden, fordi man stod og manglede noget andet. Så der var følelsen jo så som suppe. Men de skal lægge mærke til noget meget ejendommeligt, at det menneskelige element, som de ser tegnet her, at det begynder først hos kvinden. De trækker en linje over, så kan de se, at det begynder først og udvikler sig stærkest hos kvinden. Og hvorfor? Fordi kvinden skulle føde sine børn med smerte. Kvindens lidelse var mere indvendig end mandens, der mere var udvendige, nemlig døden på slagmarken, under jagt og så videre. I al almindelighed er mænd mere udvendige end kvinder. Det er først, når mænd bliver meget menneskelige, at de får en rig indre verden. Og derfor må de lære dem at forstå de unge. De unge, som er undergivet reinkarnationens lov og dermed repetitionernes lov, de må gennemløbe alle disse stadier her. Det begynder allerede med fosteret, der har gælder.
Fosteret gennemløber i det ydre fysiske hele vort tidligere livs panorama. Så fødes det og ligner et menneske, men heller ikke mere, for arme og ben er lige lange. De vil altså se, det er stadig et lille dyr. Og det har stadigvæk som aben sine kræfter i fingrene. Det lille barn kan løfte sig, gribe om fingeren og løfte sig. Det fortsætter sine repetitioner, og så afløses de fysiske af de psykiske. Og det er klart, at den udvendighed, som prægede livet her i disse verdener, gælder enhver ung. Minus de ganske få, som i tidligere liv har betrådt højere åndelige stier. Men også de må gennemløbe repetitioner, men de gør det på en anden måde. De gør det som regel derved, at de afslører en ensomhedsfølelse. De har et udmærket studium i dette problem, ved at se den lille svenske pige Barbro, som allerede 10 år gammel skrev sin første bog, og som stadig råber sin længsel og menneskelig forståelse ud igennem sine værker. Nu er hun 17 år, og nu er hun flygtet op til en gård og lever ret ensomt der. Hvorfor? Fordi alle udviklede mennesker behøver ensomhed. Derfor kan de se, at alle unge, der går i flok, behøver ikke denne ensomhed. Den meget udviklede sjæl behøver ensomhed, for det er kun i ensomheden, at Gud kan svare på menneskets spørgsmål. Men vi befinder os her, og taler jeg, som vi gjorde til disse børn, til voksne mennesker. Og her er det så, de skal vide, at det er spændingen mellem disse to elektriske poler, der bestemmer deres bevidsthedsgrænser. Er der en overvældende strøm på den maskuline pol, er strømmen fra den feminine pols tilstand meget begrænset. Og det ytrer sig i yderverdenen ved, at vedkommende føler sig meget som mand og er stolt af det. Og denne stolthed kan af og til ytre sig i så vanvittige sætninger, så at man har stor behov for at kunne skjule, hvad der foregår inde i en. Det kan være sætninger som, der har altid været krig, og der vil altid være krig. Oversat i et fuldstændig klart kosmisk sprog. Jeg har altid været dum, og jeg vil altid være dum. Det ved vedkommende ikke, at man står og tænker. Man forholder sig passiv og siger, ja, nå, så, tænk. Alle disse små neutrale ting, der gør, at man med sit skib kan sejle udenom klippen, og ikke lige behøver at ramle ind i den. Eller som Martinus gjorde det en aften efter et foredrag, hvor en mand kom hen og greb ham i hans jakkeopslag og sagde, jamen man kunne da også godt tænke. Og så sagde Martinus stilfærdigt, der er ikke grænser for, hvad man kan tænke. Det er jo det, der gør sindssyge hospitalerne nødvendige. Vi vil altså der se, at alle opfattelser kan skabes og tænkes, og derfor skal de bare vide, når de som kosmolog står over for et andet menneske, så er det deres allerførste opgave, jeg bruger udtrykket, at sætte pinde ned. Derfor har det altid været en vældig glæde for mig at rejse. Jeg har et lille system, og det vil jeg gerne give dem, fordi det gør tingene så let. Jeg stiller ganske stilfærdige, tilsyneladende, ligegyldige spørgsmål, sådan, hvad mener de om krig? Hvad mener de om den eller hin person? Altså jeg spørger stilfærdige, interviewer vedkommende, og hver gang jeg har et svar, så sætter jeg en lille hvid pind ned. Og er der blevet alt for mange hvide pinde, så skynder jeg mig at fiske en bog op af min
kuffert og sætte mig til at læse. Men i almindelighed så har vor Herre ordnet det sådan, at jeg er blevet sat ved siden af nogen, der manglede de sidste pinde og begyndte at stille mig et spørgsmål. Og så var rejsen jo hurtigt fuldbragt. Ser de, det er det, de skal vide. Når de ser ind i deres egen bevidsthed, tænker på, hvordan de reagerer over for tingene, så kan de udmærket godt en dag sætte dem ned med en blyant i hånden og stille dem selv en lang række spørgsmål. Hvad de mener om dette eller hint. Helt ærligt, for jeg skal sige dem en ting. Så skønt er livet indrettet, at man behøver ikke at være ærlig over for andre. Det kan man ikke være. Det tror mange mennesker, man kan. Men jeg skal vise dem bare et lille eksempel på, at man ikke kan det. Hvis en kommer, en sød ung pige kommer til mig med en hat, der får alle hår til at stå ret på hovedet af mig, og spørger mig, om jeg ikke synes, den er yndig, så siger jeg, den er yndig. For jeg kan ikke andet. Og jeg ved i samme sekund, jeg siger det, der skal nok være en medsøster, der fortæller hende sandheden. Forstår de? Man kan ikke gå og gøre fortræd. Der er mennesker, der tror på, at man i det ydre kan være absolut ærlig. Men hvor Herre gav reven sin røde pels, haren sin grå pels, agerhønen sin lille farve, gav alle dyrene den løgnekåbe på, der gør dem usynlige. Når en leopard ligger i junglen på en stamme, hvor pletterne ved hjælp af solen skinner frem og tilbage, kan ingen få øje på den næsten før man træder på den. Tror de, at han gjorde alle dyrene til omvandrende løgnhalse, hvis ikke løgnen også havde en positiv side? Hver eneste dyr, de kan ikke få øje på det. Det vil sige, det postulerer, at det ikke er der. Men det er der jo. Ved de for eksempel, at det lille rålam, det er derfor, de aldrig må røre det, når det er nyfødt, overhovedet ingen lugt har, der kan lede rovdyret på spor? Det har det ikke. Reven kan gå lige forbi det omtrent træde på det, og alligevel ikke opdage det. Derfor må de forstå, at det samme princip, som jo hernede er guddommeligt, ikke bliver mindre guddommeligt heroppe. Vi er ikke forpligtet til at gå og sige andre sandheder. Vi er mere forpligtet til at tie stille, hvis vi ser den sandhed, vi er bevidst i over for den anden, vil få den anden til at blive ulykkelig. Næh, der er en, vi ikke må lyve over for. Det er os selv. Det er løgnens absolute grænse. Hvad gavner det et menneske, at det vinder hele verden, hvis det tager skade på sin sjæl? Og det gør de i det øjeblik, det begynder at lyve for sig selv. Og det er derfor, jeg siger, at den liste behøver de ikke at vise deres kone eller deres mand. Men de kan gøre det, og når de har gået den igennem, så kan de ganske tydeligt finde de felter, hvor de kan sætte ind, hvor de kan se, at de er domineret af den pol, der bestemmer deres køn. Jeg har gjort det meget ofte, fordi når der opstår en eller anden vanskelig situation, som jeg må finde ud af, så gør jeg det som noget helt naturligt for at undersøge, hvor meget i mit sind, der er afhængig af antipati, hvor meget der er afhængig af sympati, og ved hjælp, altså hvordan jeg kan få hjælp til at komme ind på det empatiske område. Der er jo ingen, der påstår med rette, at når man er alene sammen med sig selv, at man er sammen med sin bedste ven. Hvis han påstår det, så ved han ikke ret meget om sjældne kriser. Derfor vil jeg sige, de er nu her. Der skal man sige, de er helt deroppe. De er det nemlig i givende stunder. I givende stunder, der er den højeste ild. Hvad er det? Den højeste ild, det er det lys, de ud deres bevidsthed udstråler. Jo større lys, jo større belyst område. Små ånder, det er jo bare 15 lys, ikke sandt? Man kan se dem. Man ved nøjagtigt, hvor man har dem. Hvorfor ved man, hvor man har dem? Fordi man har dem inde i sig selv. Man erindrer det stadium, man ved. Nå ja, hvis jeg nu spørger sådan, så svarer han sådan. Spørger jeg sådan, så svarer han sådan. Og derfor så spørger man jo ikke vel. Men de vil se, når man når frem til de større belyste områder i universet, så er det, at man har brug for undervisning, for hjælp. Man har brug for al den indsigt, andre har oplevet, som man så kan sammenligne med sin egen, og derigennem få mulighed for virkelig for alvor at kunne gå til angreb
på denne kraft, som jo er en sådan natur, at de ser, at de strækker sig helt op til det rigtige menneskerige. Hvad betyder denne sidste streg? Det betyder, at selv når menneskene bliver vegetarer, dræber de. Fordi den sidste føde, mennesket skal indtage, jo kun er frugtkød omkring kernen, og det vil dræbe os i dag. Så derfor, som jeg siger til dem, både drab og løgn er nødvendige faktorer, og det er derfor, at dette felt er helvede. Vi ser det selvfølgelig den nok effekt, og her og der er jeg påvist, at der var andre for, at vi skal gøre det lidt klart, for at det ikke skal komme ind i tåbelige tilstande, at her hvor den store fødsel finder sted, ser de mørken fortsætter op over. Altså, det er korsfæstelsesområdet, der her er givet udtryk for. Det vil sige, at der skal meget, meget stor indsigt til for at styre sit skib på en sådan måde, at livet i vor verden kan blive en stor lysoplevelse, en total lysoplevelse. Er helvede, vi ser det selvfølgelig den mørke pæk, og her og der er jeg påvist, at der var andre for, at vi skal gøre det lidt klart, for at det ikke skal komme ind i tåbelige tilstande, at her hvor den store fødsel finder sted, ser de mørken fortsætter op over. Altså, det er korsfæstelsesområdet, der her er givet udtryk for. Det vil sige, at der skal meget, meget stor indsigt til for at styre sit skib på en sådan måde, at livet i vor verden kan blive en stor lysoplevelse. En total lysoplevelse kan det jo ikke blive, men det kan dog blive sådan, at vi ved vor hver måde, vor indstilling til livet, kan tjene den del af Guds bevidsthed, som nu skal sejre. Denne positive del, i hvilken loven er en kærlighed, som aldrig går på akkord. Akkord. Vi er jo nødt til at gå på akkord, så at sige, hver eneste dag. Ganske vist er der mange, mange mennesker, som har udviklet sig til at blive ekspert i at bære deres byrder på andre skuldre. Men det er jo kun en kort tid. Vi skal bære vores skuldre og vores skæbne, bære vores skæbne på vores egne skuldre. De har den bredde, der skal til. Så længe vi søger at losse det over på andre, er vi i virkeligheden flugt mennesker. Er mennesker uden virkelig dyb indsigt. Vi ejer i os enorme ressourcer. Tvivler de, så studerer flygtningeproblemet. Studerer de mennesker, der måske endda i deres glansperiode i livet havde høje stillinger og store indflydelse, og så mødte dem med deres pakkenilliger på landevejen, jaget fra luften og på landjorden, og se alligevel, hvordan de kæmper for at redde deres børn. Som en kvinde skrev, hun var blevet voldtaget 15 gange den dag, men hun havde dog reddet sit barn. Gør dem klar, at mennesket er et stærkt væsen. Meget stærkere end de fleste forestiller sig, fordi mennesket i sig ejer enorme ressourcer fra en tankeverden, hvor det altid var jeg. Verden, hvor det måtte se en fjende i en væg, og mennesken er jo meget stærk i dette helvede heroppe. Her var det fysisk, heroppe det snart psykisk, således at vi står over for alles kamp imod alle, og mennesket ligesom tvinges til sjældige tilstande, som er negative. Men det behøver de ikke. Det, de skal gøre, det, de vil gøre, det, som dette arbejde vil hjælpe dem til, det er at bygge et bjerg inde i dem selv. Et bjerg, der gør det muligt for dem at gå fra det timelige til det evige på deres egen bevidste viljes bud. Man kan trække sig tilbage lynhurt, uden at modparten aner det mindste om det, og vurdere det, man nu er i, ud fra et kosmisk synspunkt, som normalt lukker ens mund, men ikke berøver ansigtet det smil, fordi så vil man røbe sig. Man kan skjule sig og leve sit eget liv. Og hvad er det, de ønsker? De ønsker jo deres eget liv. Man kan ikke leve andres liv. Da man ønsker sit eget liv, så må man også søge al den indsigt, al den viden, der gør dette liv rigt, forunderligt rigt.
Og det gør en rejse gennem livets bog. Ikke den første ildtogsrejse, men den rejse, der giver sig tid. Den rejse, som siger, jeg vil møde dette værk i alle mine kommende liv, indtil jeg ved selvsyn kan bekræfte alt, hvad der står i det. Det er jo målet. Og det er vigtigt at se, at når man nu taler om tro kontra viden, som jeg sagde til dem i går, så får vi jo ikke virkelig viden, før vi har kosmisk viden, altså før vi har det overblik, som er universelt. Her begynder vi nu at arbejde med det teoretisk. Denne teori, den omsætter sig selv indvendigt i form af en celledannelse i hjernen, i den kosmiske talentkerne, som vi nu bygger op. Mange mennesker taber deres kamp om opbygningen af denne talentkerne i hverdagens grå vane tilstande. Men flere og flere er de, der bryder af og går deres egne veje. Altså går veje, hvor de selv bærer det fulde ansvar for, hvad de gør, for hvad de søger frem imod. Og disse mennesker, de er blevet sig livets værste fjende bevidst. Vi har igen de kosmiske impulser, vi har igen Guds bevidsthed og her hans hjerteslag, og vi har igen kloden, som også er et symbol for os selv, fordi vi er søn af denne klode. Vi er alle her i samme båd. Vi er i en bevidsthed, hvor spændingen mellem polerne er voldsom, men hvor fremtiden tegner sig ganske klart. Alle kulturer, som blev båret på magt, er dømt til undergang. Alle kulturer, som hviler på retfærdighed, altruisme og næstekærlighed, er dømt til at sejre. Men kan ikke sejre, før den kamp, der er udtrykt her, er opført. Nemlig intolerancen. Mennesker fra denne verden bekriger mennesker fra denne verden, og mennesker, som er tilhængere af en ny kultur, er ikke mere tilhængere af denne kultur, end de har disse menneskers blod i årene også. Og så har vi krigen, så har vi debatterne, så har vi diskussionerne, og alle diskussioner er krige, fordi at den mest tungebegavede normalt sejrer. Der er jo nemlig noget meget ejendommeligt der, som de skal vide. Og det er, at jo mere ydmyg et menneske bliver, jo mere beskeden, jo mindre evne har det jo også til at føre krig. Derfor vil de se, at disse mennesker sky trækker sig tilbage, når det trækker op til hissige debatter og disse voldsomme udfald. Så går de stille. I alle foreninger, hvor krigen holder sit indtog, er de de første, der melder sig ud. De forsvinder, for de orker det ikke. Hvad er det, de ikke orker? De orker ikke den spænding, den belastning af deres nervesystem, som disse hissige diskussioner fører med sig. De lærer at forstå, at det er vigtigt at bruge sin tid til i det skjulte at gøre godt, end til i det åbne at føre krig. Det vil så sige, at enhver form for intolerance i deres sjæl, denne dræbende kraft, de ser udtrykket i den orange farve, det er den, der er deres og min fjende. Og der er de konge i et univers, deres eget. Der er de den eneste, der overhovedet ved, hvordan det står til, og nogensinde får det at vide. For skulle man lære et menneske helt at kende, skulle man ofre hele sit liv, dag efter dag, time efter time, udelukkende på at være koncentreret på dette menneske. Og det kan intet menneske. Derfor vil de se, at det er denne kraft, der alene betinger vores afstand til den viden, som er hævet over det begreb, dette paradoksale begreb, jeg vil kalde trosviden. Vor indstilling til disse ting må på vældige områder hvile på en tillid, der siger os, ja, som jeg allerede har givet udtryk for, jeg kan følge denne tanke op til 70, måske 80%,
men så kan jeg ikke længere, jeg rækker ikke længere, jeg har ikke erfaringer, der dækker de sidste 20%, altså må jeg tro disse sidste 20%. Derved er det, at de skal være så forsigtige med ordene viden. Når folk siger, jeg ved, så kan de på selve tonefaldet høre, om de ved eller ikke ved. For det virkelig vidende menneske er jo uhyre angst for at sige, jeg ved. Det udviklede menneske går ikke så vidt. Det siger, jeg er overbevist om. Men det er noget andet. Det er en høj grad af viden, men det er ikke den højeste grad af viden. Jeg er så overbevist om sandheden i dette, at jeg har mod til at lægge mit liv til rette efter det. Det er den højeste form for viden, vi så længe vi er kosmisk ufødte, kan nå. Derfor vil de hele tiden se, at hvor ubekvemt det end er at skulle gentage det atter og atter, hvor mange der kan synes, at det har de hørt før, så må man stadigvæk sige, ja, det har de måske nok, men det er jo ikke det samme, som de har bestået eksamen, for det har jo ingen af os. Vi er ikke rene af hjertet. Vi er ikke af natur ydmyge af den simple grund, at vi er mænd og vi er kvinder. Vi ved ikke, hvor hårdt vi kan blive fristet. Så længe et menneske ikke for alvor er fristet, ved det ikke så meget om sig selv, og er derfor meget let til at dømme på disse områder. Der er store tilfrosne felter i vores sjæleliv, som kun kan tøs op igennem tårer og selvoplevet smerte. Og derfor er det, at man må træde så varsomt, når man træder inden for de åndelige områder. Men på den anden side kender jeg intet, der i den grad sender en strøm af liv og glæde igennem nervesystemet, som dette at beskæftige sig med disse høje analyser. Fordi de udvider sjælen hele tiden. Selvom man er til, som jeg før gav udtryk for, må indrømme, at man ikke er sammen med sin bedste ven, når man er sammen med sig selv i en rum, så er det dog alligevel en sjælens løftelse at komme til vejs ende med et problem i sit sind og sige, der har du været en stor idiot. Og der er det, jeg vil slutte med at minde dem om en samtale, jeg havde for mange år siden med Martinus, hvor han sagde, det er så let at sætte sig ned og grine af andre. Men kun det menneske er nået virkelig langt i livet, som en dag sidder i sin stol og ler højt af sig selv og befriende siger, hvor har jeg dog båret mig idiotisk ad. Den dag vi kan le af os selv og gøre os færdig med noget, som er færdigt, fordi vi er kommet til vejs ende og siger, det gør jeg aldrig mere. Så tåbelig vil jeg ikke være. Så er vi kommet i virkeligheden et godt stykke hen af vejen. Og det er derfor, at jeg må understrege for dem dette symbols store betydning. Fordi vi har kun én fjende i vort sind. Det er vor uvidenhed. Det er vor uvidenhed, der er den store forfører. Det er den, der bringer os ind i alt for voldsomme sympatier, alt for voldsomme antipatier, og dermed rokker den sjælens ligevægt, der skulle gøre det muligt at se klart, objektivt og dermed meget kærligt på alt, hvad vi er vidne til. Så længe intolerancen hersker i vores sind, hersker dømmesygen, når den er fjernet, sætter vi os ikke til doms over nogen eller noget. Der står vi i den situation, som de møder i Genesis, og han så ud over jorden, og han så, at alt var såre godt. Tak for i dag.